Velkommen til dette lille webinar omkring modellering i Vasari og hvordan Vasari-templaten fra NewBeam den fungerer, den er sat op. Og hvordan vi arbejder med de forskellige processer og modelleringsformer i konceptfasen. Allerførst så har vi vores browser herovre, som er delt efter design, og så har vi lidt arealanalyse, og så har vi nogle visualiseringer. Og hvis vi kigger under et design, så kan vi se, at vi har en kategori, der hedder planer, og vi har nogle opstalter, som er kendt for den normale projektering. Og I ser, der er lagt 8 planer ind. Hvad hedder det, fra 0 til 8, og så begynder at kigge på en opstald, så kan I se, at de ligger herinde alle sammen. Så er der lavet 3D masking, det vil sige en, der hedder koncept, geometri, en, der hedder space color, og så en, der hedder shadow, og så en, der hedder Vasari 3D. Og så har vi en her, hvor der er sådan, vi har lidt, hvad hedder det, solstudie i, hvor solen den er prædefineret, og så har vi til sidst vores visualisering og det visuelle grafiske udtryk. Men hvis vi lige sådan skal kigge allerførst på, hvad hedder det, på modelleringen i vores template, og hvordan det fungerer, har vi op vores bar heroppe i toppen, som også er kendt for Revit. Forskellen fra Vasari til Revit er så bare, at der ikke er nogen bygningsdels elementer at arbejde med. Her arbejder vi kun med masser. Og måden det fungerer på, det er, at man går ind og vælger en create mass her, sådan. Og så får vi nogle værktøjer frem til at forme sin geometri. Og lad os nu bare holde det helt simpelt, så vi tager en firkant. Og så vælger vi så, at den skal stå på level 0. Og så kan vi så tegne en firkant, sådan her. Sådan. Når man så tegner sin firkant, og så trykker Escape, så skal man så lige vælge sin linjer. Og så skal man gå op på Create Form, hvis det er en form, man skal have sådan her. Og så kan vi gå ud og så trykke på vores 3D. Sådan her. Og så kan vi så se, at vi har en form. Nu kan vi så styre vores form, så længe vi er inde i modelleringen. Så længe vi ikke har sagt finish, så har vi mulighed for at trække i fladerne, som vi har lyst til. Og det gælder alle flader. Det kan også være en af, hvad hedder det, af kanterne, som vi kan trække. Og hvis vi trækker i pilene, så trækker vi altid i, hvad kan man sige, vinkelret på aksen. Og hvis vi trækker i hvad hedder det, i den pil, der er imellem, så kan vi justere til, som vi har lyst til. Og det samme går så gældende, hvis man bruger tabulatoren hen i hjørnet, sådan her. Sådan, indtil vi får fat i en bitte kugle, så kan vi igen trække ud og så lave dobbelt krumme overflader, hvis det er det, man søger. Jo mere kompleks geometrien den bliver, jo mere kompleks bliver det også, når vi skal ind og have sat vores grid-system op. Men lad os nu lige holde os til den kasse her. Der ligger så også et værktøj, som hedder Void, som skærer ud i vores form, og det fungerer sådan lidt på, hvad hedder det, på samme måde. Det er, at vi kan gå ind i vores plan igen, sådan, og der har vi så vores form, så kan vi vælge en firkant, og så kan vi igen vælge, om vi skal tegne på en af facaderne, eller vi skal tegne på hvad hedder det, på vores workplane. Nu vælger vi så at tegne på vores workplane, som her, og så tegner vi så igen bare en firkant. Trykker Escape, når vi er færdige, og så kan vi så igen vælge firkanten, bruge tabulatoren, indtil vi har fat i alle linjerne, sådan her. Og så kan vi så ved at klikke på pilen her, vælge om det skal være en solid form, eller det skal være en void. Hvis vi tager en void, sådan her, og vi går ud i, hvad hedder det, vores 3D, sådan her, så kan vi se nu, at der ligger en gul kasse, oven i den anden kasse. Og hvis vi trykker, hvad kan man sige, væk fra den gule kasse, så kan vi se, at nu har vi lavet en udgang i hvad hedder det, i objektet her, eller i massemodellen. Og det fungerer på samme måde, at man kan gå ind og klikke nu på de forskellige overflader, og der kan du så trække
Og det du sådan set gør her, det er, at du arbejder med den void, som du har lagt ind. Og igen kan man gå op og så bruge tabulatoren og fange den linje, som man nu synes, man skal arbejde med, og så kan man så trække den ud af vinkel, som man har lyst til i den void. På den måde der. Hvis man skal have fat i hele voiden igen, så kan man bruge tabulatoren, indtil man kan se, at man har fat i hele kassen, sådan. Og så vil man kunne se, at vi har fat i den her. Hvis vi skal have lavet hvad kan man sige, nogle runde former og andre former, er der flere forskellige måder at gøre det på. Hvis når man trykker finish heroppe på den måde her, sådan, så er der ligesom, så er du lukket af, så er det et element nu, som ligesom er låst. Du har ikke mulighed for på nuværende tidspunkt at gå ind og ligesom at gribe fat i de linjer. Det eneste du kan gøre nu, det er, at du kan vælge den flade, og så kan du trække i din flade, men du kan ikke gå ind og arbejde med hvad hedder det, med din linjer eller din hjørner i den her, så skal du ind og klikke på hvad hedder det, markere hele dit objekt, og så gå ind og trykke edit in place, sådan, og så kan du så vælge dit control point, og så kan du så igen arbejde med hvad hedder det med det udtryk, som du vil have, og så når du trykker finish igen, så er formen sådan forholdsvis låst. Det var den ene måde at hvad kan man sige, at lave hele sin hovedgeometri på. Så er der forskellige måder at arbejde med det på. Og hvis vi lige skal gå igennem den arbejdsmetode, som er anvendt til det her projekt, som vi kommer til at gå igennem her, så tager vi lige starten med at slette den der, sådan, og gå ind i plan igen. Og så har vi valgt igen create form, og vi tager en firkant, og vi stiller os i vores plan. Og så vælger vi bare et areal, sådan her. Og så siger vi så create form, sådan. Og vi går ud i 3D. Her kan vi vælge, om vi skal se det i perspektiv, eller vi skal bare se det i 3D default. Og så kan vi vælge en højde her. Lad os så sige, at vi har en etagehøjde på 3 meter, sådan her. Og det passer så, de 3 meter passer med vores etagehøjde, som er defineret herinde på forhånd. Den kan man selvfølgelig justere til, hvis det er sådan, man ønsker det der anderledes. Så kan vi gå ind på etage 2, eller fossal her, og klikke, og så kan vi så se, at vi har vores boks nedenunder. Så længe vi er inde vi editerer kassen, sådan her, så hører den sammen som en enhed. Så det vil sige, at nu kan vi så gå ind sådan her igen, og så vælger vi at stå på level 1, og så kan vi så tegne en ny kasse her, og igen trykke escape, og så sige create form, sådan, og så kan vi gå ud i vores 3D, sådan der, og vi kan så sætte den her til 3 meter, sådan der, sådan. Nu kan vi så tage vores kasse her, og markere den hele, og så trykke på copy, og så tage hjørnet af kassen og lægge den ud 3 gange, sådan der. Det vi så gør nu, det er, at vi arbejder med selve formen, som vi har lyst til. Så det vil sige, at jamen, i det her tilfælde kunne vi godt tænke os en facade, som er lidt forskellige dybder. Og det kan vi så gøre nu, i og med at vi har lavet 3 kasser, så kan vi gå ind og tage den facade her, og så sige, jamen, den bliver vi trukket lidt tilbage, og kontra den her facade her, den bliver så trukket lidt ud. Og så kan vi så vælge at så gå over og sige herover, jamen, så skal den så være, hvis det er sådan, at de skal have et mål alle sammen, på, vi kan sige 19 meter, så kan vi gå ind og vælge nu den facade der, og så skrive 19 meter, så vil den, hvad hedder det, boks der så flytte sig. I det her tilfælde, der er der så lige overkanten, så vil vi lave 20 meter, sådan. Og identisk skal vi lave den her 20 meter, sådan her, og den sidste laver vi også lige 20 meter her. Sådan. Så nu har vi så en starten på den form, som vi skal arbejde videre med.
Så er der selvfølgelig flere måder at gøre det på. Nu når vi er inde i selve massen her, vi ikke har sagt finish, det er selvfølgelig, at vi kan tage vores bokse sådan her, og så kan vi trykke copy, og vi kan ellers bare køre den opad sådan. Og vi kan så dreje ud igen og så sige, jamen nu kunne vi godt tænke os et lidt anderledes udtryk, og vi kan så gå ind og arbejde med kasserne her, som vi har lyst til, sådan. Og så kan vi igen gå over på den anden side, og så kan vi så skrive 20 meter, sådan, hvis vi ved, at det skal passe med et eller andet form for indretning. 20 meter, sådan her, og 20 meter, sådan. Det her, det er sådan set et princippe, som vi har arbejdet med på den her model, og det har vi så gentaget op ad i alle etagerne. Hvis vi så lige skal hoppe en tak videre her, og går vi over i vores vores anden model, så går vi lige, skal vi se her, sådan, den har vi her. Der kan vi se, der har vi så vores facade udtryk, som er blevet bearbejdet på samme måde som den anden år, vi havde gang i. Det vi så gør nu, det er, at vi kunne godt tænke os at arbejde med nogle zoner, og der er lavet nogle familier herinde, der hedder, spaces her, og der er lavet, lidt forskellige kategorier inden for nogle rum, som vi så lægger ind i de her, det her model. Et for at holde styr på kvadratmeteren, og også to for at kan lave nogle visuelle tidsplanlægning af, hvordan vi ser byggeriet, det skal skide frem over i Navisworks for eksempel. Måden man arbejder på med spaces, det er, at nu klikker vi på spaces, og så kan vi se, at der ikke er nogen. Nu går vi lige ind i Analyze, og så siger vi show mask by filter her. Her kan vi se, at vi har lagt en masse rum ind, og hvis vi trykker på VG, Visible Graphic, så kan vi se, at hver rumkategori har en farve. Hvis man vælger at bruge filterfunktionen til at farvelægge sit view med, er det fint, får man udtryk som det her, men hvis man skal have den samme farve over i programmet som Navisworks, er man nødt til at gå ind og lægge et materiale på, på selve boksen, og det er gjort herinde, og det hedder så Office, og det så har så den samme farve, som vores filterfunktion har inde i vores bibliotek. Så vil du kunne se, at når der er sådan, at vi scroller igennem nogle af de her materialer her, så kan vi se, at når der er, så har vi den samme farve som vores filter, og det er simpelthen for, at der skal være sammenlignelighed imellem de to ting. Men måden man så arbejder med inddeling med bokser på, det er simpelthen, at vi stiller os i vores floorplan her, og hvis vi så lige går ind og kigger på det, der hedder View Templates, den er så sat til none. Det passer ikke, det røvler. Hvis vi går ind i Visible Graphic igen her, og går ind i den, der hedder Mass heroppe, og så klikker her, så kan vi se, at der er en, der hedder Form, og en, der hedder Zone. Og det er simpelthen måden, den skelner på. Det er, at hvis vi går ind i vores 3D, den der hedder geometri her, hvor vi kun kan se vores hovedgeometri, så er det en mass, og alle vores, spaces, det er Zone. Så det vil sige, at hvis vi går ind og kigger på vores, Visible Graphic herinde, kan vi se, at jamen, i det her view har vi tændt for vores form, og vores mass zone er slukket. Så det vil sige, at vi kun ser vores hovedgeometri, og går vi over i den her color space, eller space color her, og trykker Visible Graphic, så vil vi et se, at vi kan ikke komme til at røre ved dem her. Det er så fordi, at der er lagt en view template hen her, der hedder 3D space color. Men hvis vi går ind i den herinde og kigger, så kan vi se, at her er formen så slukket, og her er vores zoner så tændt. Så det er den måde, man ligesom styrer de to forskellige,
de to forskellige views på. Men metoden er sådan set, at man går ind i sin plantegning, sådan her. Og nu kan vi så se, at der er lagt nogle rum ind her, som hedder rum. Og så har vi en sort ind her, som hedder shaft, altså selve skakten, som kører igennem hele byggeriet. Den der, kan vi se, den kører igennem det hele her. Og ellers så er rummen så delt ind alt efter, hvad kategori de har. Så hvis vi stiller os på første sal, sådan her, så kan vi se, at vi har lagt et rum ind, der hedder office, og der er altså lagt ind i forskellige kontorer, og den blå, eller undskyld, den grønne her, det er så vores, vores living area. Og måden det fungerer på, hvis vi lige tager og sletter for eksempel den der, og et par af de her bokse, sådan her, det er, at hvis vi går ud i 3D nu, i den her space color, så vi kan se, nu har vi lige lavet et pænt indhak i vores, rumopdeling. Vi har fjernet et par elementer. Og hvis vi kigger i vores koncept, geometri, hovedgeometri, så har vi stadigvæk kunne se, at vi har stadigvæk hele grundformen at arbejde med. Nu kan vi godt tænke os at få, selvfølgelig få placeret de elementer, som vi har slettet. Så derfor går vi ind i første sal, hvor vi sletter dem herinde. Og så kan vi gå ind i vores space hernede, og så kan vi tage den, der hedder living area, den her, og trække den ind, sådan her, og så skal vi lige gøre sådan der, sådan, men simpelthen trække den ind på tegningen, og så er det sådan set bare at placere den efter den form, man nu kunne tænke sig, og det her tilfælde skal der passe dertil, sådan, og vi kan se, at vi har den anden selve hovedformen, den ligger her stadigvæk, og vi skal så have placeret et rum herover, så laver vi en kopi, og så lægger vi det her, og det er simpelthen lavet sådan, at det er bare at, at trække i rummet, indtil man snapper til linjen, sådan, og så kan vi så lave, enten så kan man lave rummet stort, sådan her, så bliver det et stort rumskontor på 158 kvadratmeter, det er måske lige overkant. Derfor så laver vi lige to små, sådan her. Sådan. Nu har vi udfyldt vores lille hul her, sådan. Så nu er der er så hvad kan man sige spaces i hele bygningen. Det er en måde at ligesom arbejde med zoner på og rumopdeling. Hvis nu vi skal have løftet den model her intakt videre, sådan at vi kan lave nogle facader nu, så skal vi jo senere arbejde med facaderen på modellen. Og måden det fungerer på, det er, at vi holder fast i vores hovedgeometri, sådan her. Og så bladrer vi lige over til det næste projekt. Den har vi her, sådan. Det er sådan set den samme model, men vi har været inde og lave et grid-system på facaden. Og måden det er gjort på, det er selvfølgelig, at vi går ind og klikker på vores hovedgeometri. Vi har stadigvæk vores color-model, der ligger her, og den anden model, konceptmodellen, altså, som har fået en curtain wall. Men vi klikker simpelthen på modellen, sådan. Og så går vi ind og siger edit in place, sådan her. Så har vi simpelthen mulighed for nu for at arbejde med facaderne. Og vi kan lige prøve at slette ind, sådan her. Og så siger vi så delete, sådan. Så vil vi kunne se nu, at nu er boksen, som vi kendte den fra tidligere. Altså det er simpelthen bare et element, vi kan trække i. Og nu vil vi kunne se, at facaden her, den følger selvfølgelig med, hvis det er sådan, at vi ændrer på længden af af boksen. Men det har vi ikke interesse i, fordi boksen den har vi allerede defineret, så nu skal vi bare have vores system på plads. Og så går vi ind og vælger en facade, og når vi så klikker på facaden, så går vi op og så siger divide surface herop. Og divide surface, så får vi så mulighed for at lave et grid system. Vi kunne ikke tænke os at have nogen på den
den vandrette. Vi vil kun have på den på det lodrette. Og nu har vi så 3 i alle de andre, så vi skal også have 3 her. Sådan. Nu har vi da delt vores grids ind, og nu vil vi så gerne have placeret nogle elementer her på. Elementerne på modellen her er placeret på den måde, at hvis vi lige kigger front her, sådan, så vil vi kunne se, at på den anden side, det er måske lidt svært at se her, men der har vi 2 vinduer, en der og en der, og så har vi en hvid kasse heroppe. Og nu kan vi så godt tænke os at have modsvarende her på den her side her, så det vil sige, at vi skal have 2 hvide kasser her, og så skal vi have et vindue som den sidste herover. Og vi kan simpelthen gå ind og så sige, at hele vores panel her, det skal have et pattern herover, og vi har så lavet nogle prædefinerede nogle familier til det rektangulære. Vi vælger så et rektangulært pattern, og vi kan så vælge den, der hedder window. Ja, sådan. Så vi kunne se, at nu fik vi smække 3 vinduer i vores system. Hvis vi nu klikker på vores væg, og vi har valgt, hvad kan man sige, systemet window over, er vi helt frit stille til at lave alle de ændringer, som vi godt kunne tænke os på den facade her. Nu holder vi så fast i vores system. Sådan, så vi har 3. Men vi kan godt tænke os så at have skiftet 2 af panelerne ud med en firkant. Og der går vi ind og vælger panelet, eller vælger, stiller saven på her, og så bruger tabulatoren, indtil vi rammer panelet, og så klikker vi sådan. Så har vi valgt panelet nu, så har vi mulighed for at så udskifte det ene panel hernede med den, der hedder Box. Vi har en, der hedder Box 1 Adjustment, og så har vi en, der hedder For Adjustment. For Adjustment, det er, hvor man så justerer hver hjørne, og 1, det er så hele fladen. Hvis nu vi lige tager den her For, så kan I lige se, hvordan det fungerer. I kan se, at den har en dobbelt krum overflade, og herover kan I se, at vi har de 4 hjørner. Så hvis vi ændrer den ene hernede, det er det inderste hjørne hernede. Hvis vi skriver 200 her, sådan, og vi skriver 400 ovenover på næst, og vi så skriver 600, og vi så skriver 800, så kig lige på panelet, sådan. Så kan I se, at vi ændrer panelet. Så skriver 200 her, sådan. Så vil I kunne se, at formen ændrer sig alt efter de oplysninger, man nu giver sin form. Så på den måde så kan man skabe en unik facade. Men vi vil gerne have den her one adjustment, det vil sige, at hele fladen bliver skudt parallelt, sådan. Og går så ind og vælger det andet vindue. Der kan man så begynde at så sige, hvis vi bruger tabulatoren og vælger sit objekt, og så siger MA Match Properties, sådan, så kan vi ellers bare paint de elementer, vi nu skal have sådan her. Det er metoden, der er anvendt til at lave et grids eller facadesystem. Der er selvfølgelig flere forskellige modeltyper at vælge mellem. Hvis vi lige skal tage den ene her igen, så har vi en her også, der hedder for eksempel pyramide, sådan her. Og der kan I så se, at der bliver så lavet en pyramideform. Så derfor vælger vi så elementet her og går ind i et type, sådan. Så kan vi så skrive 600. Så vil I nu se, at pyramiden den får en helt anden vinkel, sådan. Og man kan selvfølgelig igen bruge match-typen, og så gå ind, og så kan man så ellers bare gå i gang med at pikke ud, hvad der skal være pyramider, hvis det er sådan, at man vil have lidt forskelligt udtryk i sin facade. Yes. Hvis vi lige skal kigge på nogle af de andre elementer, Så tager vi lige og går tilbage til den anden, sådan. Sådan. Hvis vi så siger finish.
Sådan. Hvis vi lige skal kigge på nogle af de elementer, som ligger i facaden her, så kan vi lave vi laver lige en afskærmning. Vi tager bare lige en enkelt streg, sådan her. Og tager lige her, og så siger vi create form. Og så har vi lige lavet sådan en facadeskærm her. Sådan. Hvis vi så klikker på den her, så siger divide surface igen. Og så tager vi, så siger vi 5 og 5. Sådan her. Så kan vi se, at hvis vi vælger et andet system herover, så kan vi vælge en, der hedder hole adjustment her. Så får vi hul i vores facade, og der har vi så mulighed for at gå ind og vælge, hvor stor radiusen den skal være i selve hullet. Så hvis vi skriver 500 for eksempel, sådan her, så vil hullet radiusen så blive 500. Det kræver selvfølgelig, at elementerne har den korrekte størrelse, så man kan gøre det her. Og igen, hvis vi går en tak tilbage her, og så skriver vi 500 på den der, så kan vi se, at vores element det får en dybde. Så det gør, at man kan gå ind og så lave et forskelligt udtryk på de forskellige elementer, alt efter hvad man nu ønsker, der skal være i afstand til hinanden, sådan et eller andet. Så der kan man så gå ind og arbejde med en anden form for facade. Hvis vi kigger på nogle af de andre elementer, vi har, så kan vi gå ind og vælge den, der hedder, frame her, hvor vi så går ind og har en ramme omkring med hul i. Og igen kan vi gå ind og arbejde med, med rammen herinde, hvor vi kan sige, jamen, at vi skal have en rammebredde på 100 i stedet for 50. Og så kan vi se, at rammerne bliver noget på en tykkere, og vi kan lave en rammehøjde på, lad os sige, 1200. I stedet for, så vil vi se, at vi får en anden dybde på rammen. Så igen, alt efter behov og hvad man skal bruge, kan man designe nogle rammer til et facadesystem. Vi har også den, vi kan gå ind og vælge, vi har en, der hedder et kryds, hvor vi går ind, hvor vi kan lave et helt system med forskellige krydser. Sådan. Det kunne være gitter, hvis vi vælger det her, og så siger, at vi skal have 10 i stedet for, at vi skal have 10 her. Eller 11, sådan der. Så kan vi se, at nu forsvinder, eller ændrer udtrykket sig væsentligt fra det tidligere. Igen, når vi kan gå ind og ændre, hvis vi går ind og vælger den enkelte herinde, kan vi gå ind i højden, og så sige, at den skal kun være 500 højden. Sådan der, så kan vi se, at så får vi lige pludselig en anden højde på boomen. Hvis vi går tilbage til vores system her, og så vælger vi lige 5 igen. Og 5. Sådan. Og så vælger vi, hvad har vi mere? Så har vi buet pyramider med bud i form for den anden, vi havde her med den lige form. Så har vi noget, der hedder solar panels her, som skal indstilles korrekt. Her kan I så se, at den kører, det er sådan en familie, der kører fra panel til panel. Så det vil sige, jamen her er det måske nok bare med at have en lang her. Så vi har et panel, og så kan vi så sige, jamen vi skal i hvert fald have 8 paneler for dæk her. Det er nok heller ikke nok, vi skal nok have 9 paneler. Sådan. Og så kan man se, jamen vi vil godt have den vendt om, så det vil sige, jamen vi skal så have 9 der, og så undskyld 1 der, så skal vi have 9 der, sådan. Skal vi se her. Det kan være mig, der røvler. Skal vi se. Sådan der. Og rotate, hvad siger den så? Sådan. Og så skal vi bare have en der, og så skal vi have
i der, sådan der, så får vi så den anden vej. Og de her solopskærmninger, der kan så justeres, hvis vi går ind og klikker på selve solopskærmningen. Her kan vi så gå ind i Edit Type herinde, og der kan vi så ændre vinklen, så vi skriver 45 grader, og så siger Apply, så ændrer vinklen sig til 45 grader. Vi kan også sige 75 grader, sådan her, og vi kan sige, at de skal ikke være så brede, de skal kun være 500 i bredden, sådan her. Så kan vi igen gå ind og lave dem anderledes. Og hvis så det er sådan, at nu kan de så ikke dække solen, så går vi så bare ind igen i vores panel her. Og så ændrer vi så bare den her fra 9 til 15. Sådan, så får vi lige pludselig lidt flere. Det er simpelthen en måde at arbejde med solopskærmning på til en facade. Sådan. Så det vil sige, hvis vi går ind i vores shadow hernede, hvis vi ser ting, og skal jeg se her, sådan, hvis jeg tager december måned, sådan, så vil vi kunne se nu, at der selvfølgelig er skygger på vores model fra solopskærmning, og vi kan så også tage den i juni måned, for at se om det er anderledes med solen der. Eftersom den står helt anderledes på himlen. Yes. Det var kort om, hvordan man modellerer med konceptmodeller, og hvordan vi ligesom arbejder med de der color, mass form heroppe. Sådan der. Håber det var anvendeligt, og glæder os til at se jer igen en anden gang. Tak for nu.